babystol og med dreng, der hedder Kvongeren. Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Han står tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. For Kvong har nok at sige til, skønt han bare er en dreng. Hver morgen klokken 4:45 går Kvong alene ned gennem torne, kratter og tisler til en båd i flodens bred. Vandet det er mørkt og koldt, men familien har gæld, så han dykker efter perler for det meste uden held. Så hvad fanden får dig til at tro, jeg vil høre på din rock, at du ikke kan lide din spinat og ikke får lommepenge nok. Du har grillmad og Nintendo, du har tid til pjat og leg, og der er 1000 børn i verden, der ville ønske det var dig. Huang, han er den ældste af en søskendeflok på 10. Det er ham, der laver aftensmad, og dagen er forbi. Der er mund nok at mætte, det kan ofte være svært. Så Kwang har købt en tube lim, som de sniffer til dessert. Når Kwang har lagt de små i seng, er han selv stødsens træt. Men han må afsted til byen igen, selvom det er blevet nat. For han har et stævne møde, som han planlagde i går. Med sin kæreste Heinrich Schulze, der er 45 år. Så hvordan kan du fortælle mig, at du har et dårligt liv? Er du sød og prøv at se det i et større perspektiv? Til at tænke på andre end dig selv, tag ved nære af min sang. Husk på, du har det godt, hvis ikke du har det ligesom Kwang. Husk på, du har det godt, hvis ikke du har det ligesom Kwang. Back nail.